gik jo ikke særlig godt. Faktisk, så kunne det ikke være gået værre. Tror du bare, det er for sjov, at vi laver love? Det er det ikke. Livet, det er faktisk alvorligt, og det har konsekvenser at leve. Og hvis man laver så meget lort som dig, så skal man betale for det. Sådan er det bare. De ting, du har købt, dem har du købt af en tyv, af en røver, af en forbryder. Og det er faktisk ting, folk har haft følelser for. Du er et elendisk menneske. Elendigt. Til kendet for ret. Du skal bruge sende til evig tid! Til evig tid! Og du har ødelagt mine armer! Øv! Øv, hvor er jeg sur!